Nico, kom. Ja, godt. Kom, sæt. Kom her, skidt. Ja, du er dygtig. Ikke? Ja. Jeg tænkte på, om du havde lyst til at fortælle lidt om dit forhold til de unge herude. Hvordan er dit forhold til de unge? Jamen, det er et godt spørgsmål også, fordi det ved jeg faktisk ikke. Jeg snakker ikke med nogen unge sådan herude. Det gør jeg ikke. For de fleste af dem, det er jo de udenlandske, etniske, ikke? Så dem snakker vi jo ikke med. Det gør vi ikke. Men de hænger jo ud på stierne, og sådan du går. Det er jo det. Jeg går bare forbi dem, altså. Og der er også nogle gange, de har sagt dag, eller så siger jeg selvfølgelig dag, ikke? Men udover det nej, så snakker vi ikke med de unge. Det gør det ikke. Nu står vi her. Hvorfor står vi her? Fordi altså, om vinteren, der er det her, vi plejer at hænge. Nogle gange kan vi være op til 30 stykker, der bare hænger her. Hvis I ikke lige kan være her ved pizzeriaet, og I ikke kan være hjemme, hvor går I så hen? Så er vi lidt længere ned ad stien. Og hvis I skal indenfor, hvad gør I så? Så er det en af opgangene. Så er det der, vi hænger. Eller vaskerummet, ikke? Der kommer til at være mange, mange misforståelser ved, at vi sidder et sted bare for, altså det er ikke fordi, vi er ude på at lave noget, vi er ikke ude på at larme eller noget som helst, men bare vi står et sted, hvor der er andre mennesker. Det gør den utrygge. Kan du forstå, at man bliver utryg, hvis der står en stor flok drenge inde i opgangen og står og ryger, også selvom I bare skal have varme? Kan du forstå det? Ja, selvfølgelig, men jeg vil jo gerne have, at de skulle komme og snakke med os. Begynde at snakke med os, føre en samtale med os, i stedet for at bare holde sig tilbage og så være bange. Det er det sted, vi kommer for at hygge, du ved. Ryge vores vandpiber og spise vores mad, du ved, grille og sådan noget der, så er det herovre. Altså, om sommeren, så er det meget sådan, at mange af os, du ved, vi aftaler, hvad vi skal gøre i morgen, så er der nogle af os, der tager kød med, nogle af os tager kylling med og sådan noget der. Så er der en af os, der henter grillen og frem og tilbage, også vandpiber og slik og sådan noget. Så kommer vi herover. Så på de bænke derovre, og dem hiver vi selvfølgelig lidt længere frem. Og nogle gange, du ved, i sommerferien, når der er lukket, ikke også, om aftenen, så stiller vi den bare her rundt omkring, og så griller vi, spiser vores mad, ryger vores vandpiber, sætter musik til, danser. Det er, sådan noget, det er meget sådan noget der. Det er pissehyggeligt. Meget hyggeligt. Hvad med piger? Har I nogle gange piger med herhen? Ja. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Vil det ikke være hyggeligt? Nej, det ved jeg ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Ja, vi har ikke piger med herovre. Vi vil gerne have et sted, hvor vi kommer, du ved. Hvor vi kommer, og så er der for eksempel nogle af os, der har ansvar for klubben. Så hvis der sker noget, så er det os, der får skyld for det. Men et sted, hvor vi kommer efter skole, altså vi gider ikke vente til 6:30 om aftenen for at komme ned til et sted, som vi skal være i 3 timer, og så skal vi tilbage igen. Så bliver vi nødt til så hænger vi jo igen jo. Men vi vil gerne have et sted, hvor vi kommer for eksempel klokken 2, hvis vi har fri klokken 2, så hvis der er en, der har fri tidligere, så spørger han lige om nøglen. Men I har jo også Gadehaveklubben. Ja, i 3 timer. Gaden, det er en fed klub. Altså bare vi havde sådan en der var åben i meget længere tid, ikke også? Men det er det, vi ikke har. Det er det, vi gerne vil have. Hvad er det? Hej. Nej. Kirsten? Det er det. Ja. Ja, så mødes vi her. Ja. Det er så her, du holder til? Ja. Nå, okay. Og alle vennerne der? Ja. Hvad laver I her, når I er hernede? Vi snakker, du ved, det her, det er ligesom mødepunktet, du ved. Ja. Fordi at vi bliver nødt til at være et eller andet sted. Ja, selvfølgelig. Og så er det lige her, vi er nu, du ved. Ja. Og det er sådan, det her, vi plejer at være. Ja. Mødes, og så plejer vi at finde ud af et eller andet. Og for det meste, så hænger vi bare. Ja. Står og snakker og hygger os på den måde, du ved. Ja. Selvom der ikke er så meget at komme efter, vi har hygget. Nej, det kan jeg godt forstå. Ja.
Men er der ikke snak om, at der skulle blive en klub til jer, eller sådan noget? Det har været i 4 år. 4-5 år. 4-5 år? Ja. Ja. Jeg kan da godt se, når man nu kommer ind for det, og kigger, at det er svært for jer, at I ikke har nogen steder at være. Og derfor så er folk, de bliver nervøse, når de ser, at der står sådan en hel flok, ikke? Ja. Og så kan de godt lide at provokere, hvis det er, ikke? Okay. Ja. Så kan de godt lide at provokere, ikke? Så, og det er lidt ærgerligt. Altså, jeg er ikke bange overhovedet. Jeg går alene hjem over fra stationen af, og selvom det er mørkt, altså det... Ja. Hvis der kommer nogen, så siger jeg bare, ho. Nej, det ved jeg ikke, men altså... Nej, jeg er ikke bange. Det er jeg faktisk ikke. For det er først, hvis de kan se, at man er bange, så er det først, de reagerer, ikke? Så. Vi har det sådan der, at vi får det dårligt med os selv, hvis der er nogen, der ikke tør gå forbi. Ja. Jeg vil gerne have, også når vi går forbi, for eksempel nogle af de andre ældre damer og sådan noget, så hilser vi selvfølgelig også, og så på samme måde vil vi gerne have, at de hilser på os, når de går forbi. Ja. Men det er også rigtigt nok. Altså, det er ikke noget, de skal eller I skal, men bare, du ved, men det ville bare være meget bedre, hvis man kunne gøre det på den måde. Ja, men jeg har da hils på nogen, altså når jeg er gået forbi og sådan noget, ikke? Men altså, hvis der er nogen, der sådan laver lidt ravage og sådan noget, jamen, så tænker jeg, altså, så kan jeg godt blive sådan lidt harm, ikke? For det er jo ikke nødvendigt, vel? Ja. At genere folk inde i lejlighederne, vel? Og der er jo en, der har været udsat for en hel masse inde i den bebyggelse derhenne, ikke? Har du så boet her hele dit liv? Jeg har boet her i, det bliver 28 år. 28 år? Ja. Nu i dag, der har vi banko. Det har vi hver anden onsdag. Ja. Så spiller vi banko herinde. Ja. Ikke? Det kunne være, vi skulle holde en aften, hvor alle sammen de kommer, og hvor vi alle sammen kommer og spiller banko sammen. Jeg tror ikke, de vil. Tror du? Jo, det ville de måske gerne. De skulle bare have lidt mere at vide om det, du ved. Ja. Altså, der er jo det under bankoen, der skal de altså sige stille. Og man må ikke sige banko, før der er banko, altså hun siger tallet. Og der er nogen, de mange gange, når de ser tallet på tavlen, så siger de banko, før der bliver sagt tal. Og så mister de præmien, ikke? Jamen, så slutter vi af her. Ja. Det var meget hyggeligt. Ja, i aften vil jeg gerne spise stjerneskud. Eller du kunne godt spise det der boller i karry. Er det godt skud? Nej. Nå, så må jeg ikke spise det. Nej, så må du ikke spise det. Og så dessert, der kunne jeg godt spise det der 2 pandekager med is. Jamen, det smager også godt. Ja, det smager meget godt. Ja. Men jeg har aldrig vidst, at der var alt muligt. Altså, der for eksempel stjerneskud, det blev meget overrasket over. Ja. Så det er der også mange, der bestiller. Hvis de ikke lige kan lide dagens ret, så bestiller de så stjerneskud. Det er sådan, hvad der foregår hernede. Okay? Jamen, jeg synes, det er meget hyggeligt dernede. Ja. Det er det. Og så kan du høre, der er musik også. Ja. Det er fint. Jeg hedder Mahmoud, og velkommen. Velkommen. Det er jo klubben her, Gadeklubben. Som I kan se her, så har vi vores opslagstavle, hvor vi har et fodboldhold, vi har lavet. I kan gå ovenover. Jeg skal lige vise jer mit yndlingsrum, som jeg elsker at sidde i. Lige snart jeg kommer ind ad døren, så går jeg direkte herop. Det er sådan, det her plejer at bruge min tid. Savner du en klub, hvor der ikke er nogen pædagoger eller voksne? Det er faktisk en klub med pædagoger, jeg synes det er meget bedre, fordi man kan altid sådan, hvis man har brug for noget, hjælp med noget, eller der er altid nogen, der kommer og hjælper en, så et sted, hvor jeg kan sidde sådan, kun for mig selv sammen med drengene, det synes jeg ikke vil være sådan federe. Hvad der er anderledes, ja, man kan lave sådan nogle andre ting, for eksempel rygende vandpipe, men det kan man også godt gøre derhjemme jo, så personligt kan jeg godt lide at ryge vandpipe, men det behøver ikke være i klubben, når det er klubben, så det kommer at hygge og være sammen med vennerne og ikke mere. Prøv at fortælle lidt om det med pigerne. Pigerne? Ja, der er jo ikke så mange piger, der kommer herop. Der er få, der lige kommer forbi og siger hej, men så har de har jo en anden klub, de sidder i, så... Altså, når der kommer flere piger jo ind, så vil stemningen være anderledes, men... Hvad tror du vil være anderledes? Der sker nogle ting, selvfølgelig.
Men hvordan? Ja, jeg kan sige det. Men ja. Falske mennesker med masker på. Du smiler til os alle, men det eneste vi kan gøre er at smile tilbage. Så smil som om du er din sidste dag. På grund af lov, hvor mange dage der er tilbage. Tænker på minderne fra dag til dag. Og haden det siger. Da du startede pigeklubben i sin tid, hvorfor var det egentlig, I gjorde det? Jamen, det var sådan noget med, at vi havde ikke noget sted at være om vinteren. Og det er jo sådan, hvis vi skal se hinanden, så er det sådan hjemme hos hinanden, eller ringe rundt og sådan noget. Det gør man heller ikke. Så Hvorfor ikke det egentlig? Altså, det er besværligt. Samle 15 piger og lave et eller andet. Det er lidt svært hjemme hos en af pigerne. Okay, 1 gang, 2 gange, men ikke 1000. Hvorfor kan I ikke bare være i en klub med drengene? Fordi det er... Altså, jeg ved ikke helt, men drengene, bare det der, de fylder mere, og de er altid dominerende. De er også altid flere. Du kan sådan få sådan 50 drenge, og så står der sådan 10 piger, og de gider du så ikke være der, og de tænker også, man kan ikke være pige, når der er mange drenge rundt omkring. At være pige, det er sådan noget, du sammen med dine veninder sidder og taler om pigeting. Altså, så kan man måske, nede i pigeklubben, så plejer man måske at lave lidt mad sammen, eller hygge sig forskellige aftener. De havde nogle planer om noget frisør, kosmetolog eller et eller andet. Det kan man ikke gøre, når der er drenge, for det er jo slet ikke sådan noget, der interesserer dem. Hvad laver drengene? Altså, når jeg tænker drenge, så er det nogen, der sidder og spiller PlayStation, og råber og skriger og spiller FIFA og bare skal vinde eller et eller andet. Jeg ved ikke, sådan har jeg det bare sådan, så tænker man, drenge er virkelig sådan. Pædagogik handler jo altid om at flytte nogen fra et sted til det andet. Men det handler jo også, vores arbejde handler jo også rigtig meget om at tilbyde nogle aktiviteter eller nogle samværsformer, som lærer børn og unge at være sammen i nogle fællesskaber. Og det er jo lige fra et fællesskab i klubben til et fællesskab i samfundet, ikke? Lad os snakke lidt om pigerne også, fordi vil I imødekomme det der med at isolere pigerne, altså imødekomme forældrenes ønske, så de ikke, de kunne være på et tidspunkt, der var drengene ikke var her, eller omvendt? Ja, til en vis grad. Ja. Fordi vi lever i Danmark, ikke? Der er nogle danske værdier og normer. Jamen, jeg kunne rigtig godt tænke mig at møde Nada, fordi hun jo har den der pigeklub. Jeg er nysgerrig for at finde ud af, hvad I laver, og hvorfor I ikke er her, når vi har en klub i forvejen. Hvordan kan det være, at I ikke er her, kunne jeg godt tænke mig at spørge om. Altså, hvad er det? Er det på grund af drengene, eller er det fordi I gerne vil være i fred? Ja, jeg ved også, at der er mange piger, der ikke har noget problem med, at der er nogle drenge, og det har jeg heller ikke, men... Altså, vi har jo haft sådan en pigeklub før, ja. Og der var det faktisk lidt et problem med nogle af drengene. Ja. Men det er det ikke mere. Nej. Men fordi pigerne skulle have et rum for sig selv, ikke? Ja. Så det har vi lavet. Men dengang, der synes jeg, det var meget svært i forhold til pigernes forældre. Altså, det var svært at få forældrenes accept til, at de var her. Ja, det er godt forstået. Det var et stort problem, faktisk. Ja, det er godt pas. Ja. Altså, jeg tænker lidt på, jeg synes, det er en rigtig god klub, I har lavet, ikke? Jeg synes også, det er rigtig godt, at der er nogle unge, som tager nogle initiativer. Men jeg tænker også på, at det kan være problematisk nogle gange i forhold til, hvis det kun bliver etniske piger, der ligesom lukker sig inde på den der måde, ikke? Altså, vi prøver at gøre alt for, at der skal komme nogle danske etniske. Ja, præcis. Herude kommer der så de der rigtige danskere, eller hvad jeg skal kalde det. Jeg ved ikke. Altså, der kommer jo ikke særlig mange, fordi at man kan sige, at, og det ved du også selv, at i det her område, der er 90% af dem, der går over på skolen, er jo fra en anden kultur. Ja. Så på den måde kan man sige, at så bliver det svært, ikke?
Der stinker her. Hestepar over det hele, man skal rykke på. Op i den der. Hej. Hej. Og velkommen på rideskolen. Ja, tak. Jeg har boet i Gadehøjgård hele mit liv, og jeg har boet i det, der hedder Sylen. Al den fritid, jeg havde, så gjorde jeg det, at jeg tog herud til hesten. Du har iskolde hænder. Ej. Gå ikke med dig, mand. Den slår ikke, vel? Nej, den er rigtig sød. Prøv at tænke, hvis den spiser mig. Spiser kun hø. Ikke Ja, ikke piger. Og denne her, Spænder mig, så der kan være en. lige præcis. Dut. Så er man faktisk klar til at ride. Hvor tilbringer I jeres tid hen? Derhjemme og ser fjernsyn. Så det er bare fjernsyn? Ja. Ej, Eller nogle gange går vi er ud. mest sammen med hinanden. Vi er mest sammen. Ja. Sådan udenfor os. Jeg kan ikke lade være med at holde op med at røre ved den. Og hjemme hos hinanden også. Ja. I havde ikke været nede i den der pigeklub, vi har over i Gadehøjgård? Jeg har. Du havde? Nej. Men de er ikke så farlige mere? Nej, jeg er tilknyttet til den. Hvordan virker det her i forhold til alt det andet, jeg har prøvet? Du har prøvet så meget hyggeligt. Jamen, så tror jeg nok, det her vil være sjovere, fordi du træder på den. Det er en hest jo. Det er noget, der har et liv. Jeg tror mig simpelthen, at vi vil have det sjovt hernede, fordi det er en helt anden aktivitet, end det plejer at være. Det er noget helt andet, hvor man sidder på en hest. Altså noget levende noget, og sådan begynder at sådan ride og børsten og lære, hvordan den er. Lære en at kende og sådan noget. Så bliver man sådan, det er sådan tilknyttet til den, og det er ligesom meget... en ven. Ja. Så svinger du. Hvorfor? No. 1, 2, 3. Op, op. Den er jo så dygtig, den her. Okay, Jeg vil lige sætte klip på. Selva. Sådan. Når jeg spurgte, om jeg vil ride, så red jeg. Tror du, du måtte få lov til at gå til ridning, hvis det var? Jeg tror godt, jeg må. Jeg måtte godt. Altså, det må godt Nu helt. skal jeg lige håndtere noget til grin noget. Jeg må til grin. Nå, men der kan... Hvis man går til ridning? Ja, i min familie er det. Er det? Ja. Men I gik begge to i skole på Gadehaveskolen? Ja, vi går i samme klasse. Hvorfor Har I de gået i sådan andre klipper skoler? sådan? Gik du også på koranskole? Ja, jeg går der stadig. Ja, hvor ligger det hen? Det ligger hernede i Tostrup. Er det den, vi kørte forbi? Jeg går til marokkansk skole om lørdagen. Hvad er det? Det er sådan, hvor vi lærer marokkansk, og så lærer vi også Koranen og sådan noget. Ja. Det er så dejligt, han lige her. Lige her. Prøv at tænke, hvis man så min hest. Du skulle udvælge én sang, som jeres yndlingssang, for eksempel, ikke? Ja. Hvilken sang vil det så være? Hvis jeg skulle vælge en sang? Ja. Ved du hvad, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den er med Nat King Cole. Og jeg er helt vild med den sang. Men jeg kan også godt lide sådan en som Frank Sinatra's My Way. Ja, den er også god. Ja. Okay. For nu kan jeg ikke huske den anden, ikke? Yep. Jeg kan godt lide Vivaldis De 4 årstider, men den kender du sikkert. Ja. Den er også rigtig god. Det kan jeg. Husk mig at høre den en gang også. Det kan jeg prøve. Tommy Sebak, det er også en af vores gamle. Ja. Han havde jo også han var jo smaderdygtig. Ja. Det var så sørgeligt. Et frygteligt liv. Hans endeligt der. Ja, det var sørgeligt. Nu har hans søn overtaget det danske. Ja. Han er også Hvem? Rasmus Sebak. Ja. Han er også meget dygtig. Ham kan jeg altså ikke tage. Jo, jeg kan godt lide. Jeg kan ikke tage ham. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan godt sige, jeg kan ikke holde ham ud. Altså, de er sgu da også i orden. Det. Hvad? Der er jo altid noget, man ikke kan lide, og andre kan man lide, og sådan er det, ikke? Ja. Tænk, hvis vi alle sammen kunne lide det samme. Ikke? Nej, det vil ikke gå godt. Men jeg ved ikke, altså det kan være, at I måske skulle give et eksempel på noget af det, I har lavet. Det kan vi godt.
Tusind tak. Det lød ellers godt, og jeg klappede også af dig jo. Men, har du selv skrevet den, eller hvad? Ja, det var den her, vi skrev. Vores tekst. Har du så selv fundet på teksten? Ja. Og så vil vi jo gerne, at I skal lave et rap sammen, ikke? De underviser os jo i rap. Gør I det? Skal vi rappe? I skal være med jo. Rappe synge? Ja. Tak for det. Er der nogen af jer, der ser de der stjerner på slottet? Med, og der var noget med, at de skulle synge. Hun gik fuldstændig i panik. Ja, det har jeg så det for. Så du det? Ja. Hun gik fuldstændig i panik. Der var en operasanger, og han skulle lige lære dem og bare lige sådan synge nogle noder. Ikke? Hun var rigtig, hun var bange. Måske kunne det være sådan noget i den stil, at vi ville lave sådan en slags duel, eller noget altså en duet. Overvej nogle beats, vi kunne prøve. Jeg ved ikke, hvad kan I, sådan, skal det være noget old school rap, eller sådan noget moderne rap? Jamen, det ikke skal være old school. Er der forskel? Jeg ved ikke, hvad der er det old school rap, hvad indeholder det? Hvad er det? Vi kan prøve at høre noget begge dele, ikke? Old school. Ja, det er old school. Der er lidt rytme i, synes jeg. Ja. Der er noget af den stil. Ja, det er fint. Må jeg høre det andet også? En god rytme, den der. Det er også mere... Den er også kørt. Mere pop-up. Ja, det er det faktisk. Ja, det er så mere sådan... roligagtigt. Ked af det. Nummer 1, 2, 3. Prøv at lade den køre lidt. 4, det er nummer 4, ikke? Det er sådan begge dele. Det er trist, men stadig... Ja. Det er sanger. Så vil I opføre, så kunne vi synge det. Det er meget godt, det der faktisk, ja. Og lad os tage den. Den er meget god. Ja, den er meget... Beatet er meget godt, og du skal alligevel ikke synge hurtigt på det, du ved. Det er stille og roligt, men stadig gang i den, du ved. Vi kører 16 linjer, og så et omkvæd på sådan 4-5 linjer. Så lader jeg dig synge noget. Jeg kan ikke synge. Jo, du skal prøve. Du kan prøve. Vi har altid fået noget ud af det, det kan vi sagtens. Jeg godt. Altså, er det den der melodi, vi skal ramme? Ja. Det er ikke særlig svært. Det er bare teksten, der skal... Ja, men det er klart, teksten skal være der, og melodien skal jo også lige sidde der. Ja, så vi har tænkt jer, I to skriver de 12 første linjer, og så kan vi arbejde på omkvædet, og så kan vi bagefter arbejde sammen på de 4 sidste linjer. Yep. Men ja, vi skal nok guide jer frem. Bare kør billedet igen. Så du kan sige, jeg har boet i Gadegård i flere år. Det rimer, forstår du? Ja, det flere år. Flere år. Ja, det er noget, der skal rime. Ja. I morges, da jeg gik Gadehavegård. I morgen, jeg gik i Gadehavegård. Som til Visønde. Visønde. S-E-N-D-E. Nå, vi må se at få skrevet noget. Ja. Hvor mange år har du boet her i Gadehavegård? Hele livet. Har du du er født her? Ja, okay. Det er 17 år, jeg boede her. Og du kommer fra? Dine forældre kommer fra? De er oprindelige palæstinenser. Okay. Og de så flygtede til Libanon først, og så flyttede til Danmark. Så en tur. Jeg går en tur med min hund hver morgen. Tur i Gadegård. Ja, og omegn også. Jeg går sådan cirka 2 kilometer. Det er langt. Det er langt, ja. Det er sundt. Ja, det er rigtig sundt. Naboer, som støtter os. Naboer. Ja. Og endnu en gang. Det er ikke sådan, det er ikke mere sådan snakket ud. Nej, nu de siger mig. Det er sådan flow. Ja. Rimelig med dig. Det er mennesker, som siger, jeg møder på min vej. Det er godt, det er rigtig godt. Jeg er sgu stolt. Det er virkelig godt. Mar, forstår du ikke? Mig. Jeg siger Mar. Ja. M-A-R. Mar. Det er der. Derfor har jeg åbnet øjnene for, at alting er så smukt, ikke også? Præcis. Det næste, det er ligesom, jeg følger lidt her. Nu vil jeg gå hen og sige hej til en. Jeg har streget det der smukt ud. Jeg tror ikke, vi skal have både smuk i dag og smukt der.
bryder og går. Jeg vandrer ind ud for og kan forandre mig, så jeg ser det smukke i mennesker, jeg møder på vej. Næste gang vi mødes, husker jeg, at mit ønske er at hilse på dig. Yep. Altså. Der skal være lidt mere rap i, det skal jeg ikke. Ja, og... Det kommer. Ja, du skal nok sige til. Kom lidt tættere på. Ja. Er du med også? Jeg har boet der går i flere år, uden tår og visende sår. Rene med dejlige mennesker, som siger hej, når de ser mig. For jeg elsker mine naboer, når de ser mig. Så jeg behøver ikke at gemme mig igen. Ja, ja. Altså, vi var sådan, jo. Så det skal jeg ikke mig, ikke? Jeg har boet der år i flere år, uden tår og vise sår. Rene med dejlige mennesker, som siger hej, når de ser mig. For jeg elsker mine naboer, når de passerer mig. Så jeg behøver ikke gemme mig. Yeah. Sådan. Og så bliver vi godt til. Yeah.